Tillykke med 10-års jubilæet i dag, Jørgen. Tak skal du have. Tak. 10 år her på adressen. Ja. Men ikke 10 år som dyrlæge. Nej, jeg har snart været dyrlæge i 30 år jo, så meget er der jo sket inden for vores felt. Og ja, jeg har jo startet i praksis andre steder og været i både Svendborg og Middelfart og over ved Vejlekanten, før jeg købte klinikken på Elmevej for, ja, det er jo 16 år siden, men vi flyttede her til de større lokaler for 10 år siden, så det er det, vi fejrer i dag. Ja. I øvrigt lige så godt vejr, som vi havde til vores reception, da vi startede, ja. Så det er jo fantastisk. Ja, lad os gå 10 år tilbage. Lad os lige høre, hvordan du fik fat på den her bygning. Det går jo nogle år tilbage, for jeg har haft kig på det her hus i mange år, måske endda lige siden, at jeg flyttede hertil, fordi jeg synes, at stationsbygningen her, det var en smuk bygning. Men det er nok 3 år siden, at jeg kørte forbi en dag, da jeg skulle i supermarkedet og så, at der holdt en container udenfor. Og så ringede jeg på døren, bankede jeg på døren og spurgte, om man var ved at flytte. Men Egon og Grete, der boede her, de var bare ved at bygge om. Men vi blev enige om, at hvis de på et tidspunkt ville flytte herfra, så skulle jeg høre fra dem. Så lige siden har vi sådan set snakket sammen og fundet frem til et tidspunkt og overtagelse, så jeg overtog stedet her 1. marts. Så gik I i gang med renoveringen. Hvor lang tid har det taget? Jamen, vi startede omkring midt i januar i år, så et halvt års tid knap og nap har det taget, ja. Og der er også plads til hundeskolen? Ja, det er jo også en af vores formål med, eller noget af det, vi gerne ville med et nyt sted, det var at kunne have vores træning og hundeskole i forbindelse med de lokaler, vi fungerer i. Og der har vi altid også mulighed her. En stor lukket have, hvor vi kan lukke hundene fri i. Det her, det er tegningerne af den gamle stationsbygning, som den blev tegnet i sin tid. Det er omkring 1914-15-16 stykker, hvor jernbanen blev lavet. Der kan man se i ventesalen, det er der nede, hvor vi går ind, hvor vi har butik nu. Og der var hele det område her, det var stuehus. Og så var det der, hvor vi står nu, det er faktisk den her gård, hvor der i midten var en brønd, det er lige her omkring det område, vi står. Og der, hvor vi nu har lager og røntgenrum, dels var der noget kælder og noget opbevaring, og der var brændestue, og der var vaskerum med grukedel, og så var der pissoir ud mod jernbanen herude, som løb forbi lige her uden for vinduerne. Men det er i virkeligheden, at de jo spejlvendt den her tegning i forhold til det, vi står i, fordi den samme tegning er blevet brugt til stationsbygningen i Villestofte og ved Langesø og videre derudaf. Der er jo mange af stationsbygninger, der er identiske mere eller mindre med den her. Ved du, hvornår jernbanen blev nedlagt herude? Ja, det var i, det var i 60'erne. Det må jeg ikke hænge mig op på det. Jeg mener, det var et eller andet sted mellem 63 og 65, at den blev nedlagt. Nu vender vi tilbage til 2013. Vi stod lige før og talte om, at der er sket en masse forandringer inden for dit fag i løbet af de mange år. Ja. Det er rigtigt. Vi har jo fået mange flere muligheder, både for at diagnostisere og behandle dyr, vores kæledyr, og give dem et bedre liv. Det gælder jo alt lige fra, at vi er blevet, har meget bedre muligheder for at analysere blodprøver, urinprøver, og meget bedre muligheder for røntgendiagnostik og ultralyd og mikroskopi og så videre. Der er sket så meget på det felt, som både er spændende og som er til gavn for dyrene og deres lidelser. Også inden for eksempel tandarbejde er der jo sket utrolig meget, hvor vi før i tiden måske ikke var så bevidst om, at dyr med ondt i tænderne, at kunne have ondt i tænderne så meget, som vi ved i dag, og vi har rigtig mange muligheder for at hjælpe dem på den måde også. Ja, du har et billede derinde af en kat, der har paradentose. Ja, paradentose og noget, der hedder emaljelæsioner hos kat, eller neck lesions, er et stort problem hos mange katte, som vi ikke har været så bevidste om før, som måske heller ikke har været så stort et problem, som det er i dag. Men de her katte kan vi nu hjælpe for stor en del ved også at fjerne de tænder, som er rigtig ømme, og de kan gå i lang tid og have ondt og have dårlige tænder, uden at vi registrerer det. Så
Det er en vigtig ting at få tjekket sin kæledyrs tænder, så vi kan få. Ja, hvordan kan sådan en kat gøre opmærksom på, at den har ondt i sine tænder? Det er heller ikke altid, man opdager det. Det kan være, at de, hvis man kigger godt efter, at de kun tygger mus med den ene side af munden, fordi det gør ondt i den anden. Men mange gange, så går de måske bare kronisk i et forløb på over i nogle år nogle gange, hvor de bare får det lidt stille og roligt ringere. De holder, hvis det er rigtig slemt, holder de op med at spise. Men de kan egentlig bare gå og være en almindelig kat, og det er først, når man får ordnet de tænder, at ejere kan komme tilbage og melde, hold da op, nu har vi jo en kat, som er meget gladere. Nu vil den lege og er blevet frisk igen, ikke? Hvor man først, når tænderne er væk, finder ud af, at det var det, der var galt. Ja. Vi kan faktisk sige, at dyr har de samme sygdomme som mennesker. Ja, i stor udstrækning. Der vil både være sygdomme, som mennesker har, som vi ikke kan finde hos vores kæledyr, men også omvendt, så er der nogle specielle, også de her tandlidelser, jeg lige nævnte hos katte. Der er nogle specifikke tandlidelser, som vi kun ser hos kattene, som vi ikke ser hos mennesker. Og for eksempel, når vi snakker tænder, nu bliver det meget tænder, men når vi snakker tænder, så er karies, som vi ser jo udbredt hos os i vores mennesketænder, det ses aldrig hos katte, for eksempel. Så der er både ligheder og forskelle her. Men i dag er der kommet en masse af dine patienter, og hedder det egentlig patienter, når det er dyr? Ja, det kalder vi dem jo i daglig tale, patienter, vores dyr, og vi kalder vores menneske, dem der følger med. Ja. Ejerne, dem kalder vi jo for vores kunder eller klienter, ja. eller der er dyreejere. Ja. Men vi kalder vores hunde, de hunde og katte, der kommer her, kaniner og kanariefugle, det er vores patienter. Ja, okay. Ja. Og der kommer rigtig mange her i haven. Ja, jeg er rigtig positiv overrasket over, så mange har fundet vejen forbi. Der er selvfølgelig også mange ting, der trækker, og vi har jo disket op i hele vores hus, vores gamle stationsbygning, som det var engang, den er jo blevet indrettet som klinik for 10 år siden. Og i dag, der viser vi den frem i alle ender og kanter og prøver at vise alt, hvad vi laver. Alt lige fra vores tandarbejde, kirurgi og narkose. Vi viser vores blodapparatur og hvad man kan med det. Vores røntgen og scanning viser eksempler på, hvilke røntgenbilleder vi kigger på. Vi har lavet en lille biograf oppe på første salen, hvor man kan se film om lopper og flåter. Nogle meget interessante film, vi har fundet frem. Der var også mulighed for en bamsekonsultation. Den stod på 36,5 grader. Hva? Kan vi lige binde den anden pot ind også, hvis den havde lidt ondt i den også? Den er sådan en anden pot. Synes du, den skal vaccineres også? Skal den have en lille prik? Skal den have en lille prik også? Så masserer vi det lige lidt. Så har du en rigtig fin og sund bamse. Værsgo. Og en rigtig fin attest på det. Hvad hedder din bamse? Hvad siger du? Den er også kanin. Det var også et rigtig flot navn. Der er ikke noget ørevoks, vel? Det ser rigtig fint ud. Kigger vi lige et andet øre også. Den er godt nok fin. Har du lagt mærke til, om den har ondt på nogle steder? Har den også ondt nede i poten? Kun den ene pot? Men din pote, var det ikke også din, den anden arm, Josefine? Var det en pot og en arm? Okay. Er det den der pot, den har ondt i? Det var da noget værre. Nu skal vi lige forbinde det lidt. Så kan den få sådan noget fint noget her på. Skal det være lyserødt, den skal have på, også ligesom dens kjole? Ja. Det med hjerterne. Og grønt. Og også grønt. Ja.
bare se her. Så tror jeg, den får det meget bedre og meget hurtigt, ikke? Og den er for... Hvad siger du? Hvad for noget? Siger du foden? Også den anden fod? Også den anden fod? Det var ikke hånden eller poten på den op foran. Det var den anden fod. Okay. Godt, nogle gange så kan man ikke rigtig se, hvor det lige er, den har åbent, vel? Skal den også have en lille vaccination? Og så er der selvfølgelig jo, her i haven har vi sat en grill op og serverer grillpølser og brød og øl og vand og kaffe og kage for alle vores kunder og klienter. Hundene, de får nogle gaver, de får nogle godbidder, de kan på vores trænings, vi har en lille træningsplads her, hvor vores hundetræner, hun har lavet nogle små forhindringer, hvor de gladeligt kan gå rundt og finde godbidder i de små buske, hun har stillet op og prøve de forskellige forhindringer. Så der er gaver til hunde og katte, og jamen, vi er i rigtig i jubelhumør. Så, ja. Og hvis nogen af hundene skulle finde på at bide hinanden, så er de jo det rette sted. Så er de det rette sted. Nu er vi jo hurtigt til, de har alle sammen snor på stort set i dag, så, og det, så går det jo. Ikke? Og de fleste af de hunde, der kommer her i dag, de er jo søde og rare og kan også lide andre hunde. Ja, vi kan se, de lover i hvert fald. Og mange af de hunde, der er, bare når jeg kigger herude i haven, mange af dem, jeg ser, de har jo været her helt fra små valpe og gået til valpetræning i den her have. Ja. Og det er jo det, vi oplever i det daglige. De fleste af vores patienter, specielt hundepatienterne, de kommer jo glade ind ad døren, fordi de kender det her sted fra nogle gode oplevelser, hvor de var ude at lege med andre hunde i haven og få godbidder. Så på den måde, så er, skal vi sige, hele vores miljø her, det er meget tiltrækkende for dyrene. Vi håber, I får lige så godt ved resten af dagen. Ja. Tak fordi vi måtte komme. Tak for det. Tak. Og så over til fotokonkurrencen. Der var indsendt rigtig mange billeder af hunde og katte til bedømmelse. Og hvem vandt så? Præmierne kan afhentes i Dyrenes Klinik.